Hej alle sammen. I dag der har jeg lige valgt at sige, hvordan de 4 forskellige chips balleposer. Den første, det er den her, der er med den med den røde pose, den der har med den er ikke særlig god, vil jeg sige. Så har vi Gutternes, den er jo egentlig okay, synes jeg selv. Så har vi Shashamika med kylling, tror jeg. Den er også okay. Så har vi Morten Mønsters med chili mayo. Den synes jeg var også okay. Jeg vil sige, at den her, den er ret dårlig. Så den kan ikke anbefales. Den vil jeg i hvert fald ikke anbefale. Men den er god igen. Skal også lige siges. De andre Gutternes, der er dem her med lidt forskellige. Shashamika, de her med de her søde små hjerter. Også mega cute. Så har vi Morten Mønsters lige her, som jeg vil sige er helt klart de bedste. Så det er sådan lidt, ja.